Jeg spiller Brian Laudrup. Jeg hedder i virkeligheden Cyron Melville. Jeg hedder Gustav Gies, og jeg spiller Peter Smeichel i filmen. Jeg hedder Esben Smed, og jeg spiller John Faxe Jensen. Hvor var I henne, da Danmark vandt EM 92? I min fars tidsmand. Det er rigtigt. Det, det er rigtigt, der var er du. Det, er det ikke meget, hvis I lige forstod sådan en? Var du, var du tænkt på det? Jeg var ikke engang i min mors mave. Jo, var jeg det? Det var jeg jo ikke engang. Jeg var ikke født. Jeg var på Djursland, hvor jeg opvokset, og var, min mor havde ikke arrangeret noget, som måske en af de få mennesker i Danmark på det tidspunkt, eller den aften. Så jeg løb ud i min mors have og spillede fodbold, og sjovt nok legede Brian Laudrup, og festede for mig selv der med en bold, og øvede mig at tænke på, at jeg så skulle være den, der vandt den næste gang, vi skulle vinde en EM-finale. Og det kom jeg jo aldrig til andet, end at jeg nu kunne udleve den drøm her i filmen. Jeg var i en campingvogn og se det hele på et lille fjernsyn hjemme i min egen baghave, fordi vi var ved at bygge om i vores hus, i min forældres hus. Hvor gammel var du der? 8, tror jeg. Jeg ved 8. Hvis I skulle spille en anden fodboldspiller, hvem skulle det så være? Jeg vil gerne spille, hvis man kunne have rigtig meget sminke på, så vil jeg gerne spille Pelé. Men hvis ikke jeg skulle have så meget sminke på, så ville jeg spille, han er godt nok nordier, og jeg selv er halv skotte, så det er ikke så godt. Det er ikke så godt at sige, men jeg ville spille George Best. Det var en sej fodboldspiller, han var datidens David Beckham. Han scorede mange damer og drak en masse sprut og var sådan ret rebelsk, og så var han, siger mange, den bedste. George Best, det siger lidt sig selv. Nu er Michael jo højderummet og sådan noget. Hvis jeg skulle forestille den boldgade, så synes jeg Roy Keane er et meget sejt bud på en, der ville være sjovt at spille. Fordi han var så vild og aggressiv. Det er da meget vildt fyr at få lov at spille. Absolut. Jeg tror, jeg fik lov til at spille drømmespilleren, altså John Faxe Jensen. Så er der ikke noget større, altså. Fedt af ham. Ja, men det er vigtigt, fordi han lever stadigvæk. Der i avisen, der står, at du er den aller dårligste på det her landshold. Kæft. Jeg skriver, at jeg har haft en lortesæson nu. Det har du sgu også, John. Nå ja. For det er også, fordi jeg er for uselvisk. Så kommer jeg til at løbe rundt som sådan en mus i spil kajler. Hund? Ja, også det. Jeg skal til at spille min egen chance noget mere. Ja, den tager Marie godt. Ja, jeg skal til at lave nogle mål. Nu skal du til at lave mål. Mødte I dem, I spiller i virkeligheden? Nej, jeg mødte ikke Brian Laudrup i den her sammenhæng, men havde fornøjelsen af at møde ham til Football Awards for nogle år siden, hvor at jeg havde set ham hele aften og tænkte, at jeg gerne ville gå hen og give ham hånden, fordi og fortælle ham, hvor stor oplevelse han havde givet mig igennem årens løb. Men turde selvfølgelig ikke og sådan noget der. Og så da jeg så havde været nede og tisse og skulle op ad trappen, så kom han så gående ned, og så måtte jeg stoppe ham, og så måtte jeg give ham hånden og sige, tak for alt. Det var så let. Og det var ligesom det. Men det var ganske stort. Sagde du tak for alt? Tak for alt. Ja, også. Tak. Selv tak. Ja. Det var det, der skete. Det synes jeg er en god historie, Søren. Vi var i kontakt med Smeichel op til optagelserne, hvor det var egentlig sat i stand, at jeg skulle mødes med ham og så videre, have en snak om projektet og sådan. Men der kom nogle ting i vejen. Vi havde faktisk nogle aftaler. Altså, jeg var så heldig, at jeg fik lov til at snakke med Faxe et par gange. Og det var helt fantastisk dejligt. Det var også derfor, at jeg synes, at han er verdens fedeste. Hvem af jer er bedst til at spille fodbold? Det tror jeg, det er dig eller mig. Ja, det må være en af os to. Ja, det tror jeg også. Trods vores ikke eksisterende erfaring, jo. Jeg tror desværre, vi må sige, det er Cyron i virkeligheden. Du har spillet meget bal, ikke? Du har ikke lavet så meget andet, jo. Vel? Nej, jeg har valgt ikke at tage på gymnasiet, eller jeg vil bare gerne spille fodbold og være arbejdsløs. Ja. Så det var det, jeg valgte. Ja, jeg er sgu den bedste til fodbold. Hvilket Superliga-hold holder I med, og hvorfor? Jeg er Brøndby-fan, og har altid været det. Og grunden til, at jeg er det, det er fordi, at det er blandt andet halvdelen, hvis ikke to tredjedel af EM-holdets drenge, der var Brøndby-spillere. Altså, nu er jeg ikke glohed fodboldsfan. I hvert fald ikke. I hvert fald ikke, når det kommer til dansk fodbold, så er jeg ikke til at få helt op at køre. Jeg tror desværre, jeg må skuffe Cyron og sige, hvis jeg skulle pege på et hold, så vil jeg nok pege på FC København, eftersom jeg er københavner, og mange af mine venner holder med det hold, desværre.
Det er han fuldstændig uforstående overfor. Hvis det er byen, så bliver jeg nødt til at holde med DV. Oh, ja. Med AGF jo. Altså. Respekt, helt klart. Men jeg vil også sige, at det... Ja, det siger mig ikke så meget. Så det er jo Tyskland, der vinder i sidste ende, så det... Så holder jeg med dem på et tidspunkt. Tyskland? Er det ikke dem, der altid vinder til allersidst? Bortset fra i den her film.